Don't forget to subscribe, baby. Er det en god gallerfest indtil videre? Ja, det er super dejligt. Jeg synes, der er en god stemning. Jeg håber, vi danser lige om lidt. Er det sjovt at være tjener? Ja, jeg synes, det er dejligt at yde noget for elever. Vi giver noget. Det er skønt, ja. Og musikken har været god? Ja, det synes jeg. Det var rigtig sej. Rasmus og Mark, det er super sej. Og lærer er helt vildt gode. Er det en god gallerfest indtil videre? Stille og roligt. Stille og roligt? Ja. Hvad med maden? Er den var god? Maden? Om maden var god? Ja, klart. Det var okay mad. Er det maden god? Nej. Nej? Hvorfor? Jeg ved det ikke. Det er ikke lige mig. Jeg vil hellere have noget kylling eller noget den stil. Ved du, hvad vi skal have til dessert? Nej. Okay. Oreo-kage, tror jeg. Okay, hvad med musikken? Var den god? Ja, jeg synes faktisk, det var okay. Kun okay? Ja, okay, faktisk rigtig god, altså når man tænker på, at det ikke er sådan rigtig professionelt. Så du kalder mig amatør? Nej, jeg vil bare sige, altså de er... Hvordan føles det at se United smide UCL? Wallah, bliver de stærke nødler. Velkommen, det betyder mænd. Hvordan har gallaen været for dig? Stille og roligt, meget fint. Lidt at drikke, lidt at spise. Meget, meget dejligt og hyggeligt. Det var den anden sanger, der var der, eller mere forsangeren. Hvordan var det at synge foran hele skolen? Sjovt, spændende. Jeg kunne forestille mig, at det var spændende. Ja, det var meget. Men du sang virkelig godt. Det gjorde du også, Rasmus. Mange tak. Jeg takker. Har gallaen været en fin nok fest for jer? Kunne jeg have ønsket noget bedre, eller? Nu er gallaen jo ikke færdig helt endnu, og der er jo stadig noget at fyre den af på. Præcis. Så jeg ser helt frem til at fyre den maks af. Det er sådan, det skal være jo. Hvor er det, ISIS leder gemmer sig henne? Jeg ved intet om ISIS. Stor.